det er, at der bliver trykket til den på gravelløb, jamen så er det de stærkeste mænd, der sidder der. Hvis man ikke er stærk nok, så bliver man sat. Mit navn er Jonas Lindberg. Jeg er cykelrytter og udkørende sælger. Til at starte med var det mest bare for sjov. Der var det ikke rigtig sådan konkurrencedelen, der betød det meget. Der var det mere det med fællesskabet. Det var alle drengene fra klassen, der kørte mountainbike, og jeg tog på tur med min far og så videre. Det var nok det, der var trækpladser til at starte med. Men så hurtigt så begyndte jeg jo at køre cykelløb, og så jeg kørte faktisk cykelløb det første år, jeg allerede startede med at cykle, og det begyndte rimelig hurtigt sådan at gå godt, da jeg lige startede. Så fik jeg selvfølgelig blod på tanden for at køre konkurrence. Kom nu, Jonas, det er stærkt. Du har sat ham nu. Kom nu. Da jeg nu valgte at stoppe min aktive mountainbike-karriere, der havde jeg nok aldrig forestillet mig, at jeg skulle til at køre landevej, og heller ikke gravel, fordi jeg havde faktisk kørt grusvej, da jeg var yngre. Altså, jeg synes, det var det værste. Men jeg tror, det gravel giver mig nu er, at man får farten, som man også får på landevejen. Det kan man få ind på grusstierne. Men også fordi man så får den her lidt isolation for omverdenen, fordi man kommer væk fra bilerne, man kommer væk fra menneskerne, og man egentlig bare kan ligge og så bare træde ved dagen og give den gas. I gravel er det, der er selvfølgelig også en masse med taktik, men der er ikke lige så stor fordel ved at være taktisk god til gravelløb, som der er på landevejscykel. Det er jo en vild følelse der med, at man banker afsted, og man kører 500 eller 600 watt, og pulsen den stiger. Altså, det er hårdt, men når man sidder i sådan et felt der, så kan man bare nogle andre ting. Altså, man kan altid presse 5-10% mere, når man kører cykelløb. Det er jo virkelig stressende at køre, fordi man har så mange forskellige ting, man hele tiden skal holde fokus på og tænke på, når man kører gravelløb. Men jeg nyder det bare virkelig meget. Altså, helt vildt. Jeg synes, det er det fedeste. Det, der fungerer godt for mig, og også til at præstere godt, er, at jeg har en god og varieret hverdag, hvor jeg har en masse andre forpligtelser i livet, end bare at sidde på den cykel. Så jeg tror også, at for mig så betyder det med at have det godt oven i hovedet og være glad 1000 gange mere, end om jeg kører 25 timer i Kalpe. Så jeg har virkelig meget mere behov for at have det godt og gøre det på min egen måde. Nu er det blevet lidt mere et frirum for hverdagens travle strabasser, hvor man kommer ud og lukker af og så få hovedet clearet. Og det er noget, jeg faktisk, efter jeg har fået et fuldtidsarbejde ved siden af, så er det noget, man sætter meget mere pris på. At man kan komme ud, og man kan få luft, og man kan, ja, det er med at koble af. Min vigtigste sådan ting med måden, jeg gør det på, og generelt sådan min færden i sporten, tror jeg, at jeg har altid haft sådan en tankegang med at inspirere folk. Altså inspirere folk i at blive bedre, både mennesker, men også bedre cykelryttere og få tingene til at fungere. Ligesom inspirere folk til at vise, at jamen, man kan godt gå sin egen vej. Man behøver ikke nødvendigvis at gøre som alle andre. Altså på engelsk, live to inspire, tror jeg vil kalde det. Altså sådan, jeg kører og lever for at kunne inspirere andre folk til også at synes, det er fedt at køre på cykel.